Jeg voksede op i en tryg, kulturkristen familie i Hillerød. Klarede mig godt i skolen og ja, havde et meget fredeligt, et godt liv, trygt. Jeg blev døbt i folkekirken og blev også konfirmeret senere i folkekirken. Og vi gik i kirke til jul en gang om året. Men udover det, så var kristendommen eller troen ikke en del af min livsstil. Da jeg kom på gymnasiet, blev det klart for mig, at der var ligesom den her kontrast. Jeg mødte nogen for første gang, som ligesom tænkte Gud ind i deres handlinger. Og det blev ligesom åbenlyst for mig, at det gjorde jeg ikke selv. Og på den måde så blev jeg ligesom konfronteret med, at måske var jeg ikke kristen. Måske fulgte jeg ikke Gud, og det har ligesom aldrig naget mig før. Og der var det ligesom, at det blev klart for mig, at der var de her to veje at gå. At enten så var det ligesom en seriøs kristendom, eller også så var det en vej væk fra Gud og over i være ikke-troende eller ateisme. Og der var ligesom det, som jeg begyndte at tænke på, måske jeg skulle tage et valg. Jeg tror, at ateismen var tiltrækkende, fordi at de forbilleder intellektuelt, jeg så op til, var ateister. Og jeg tror, at den her vej væk fra kristendommen var også overbevisende, fordi at det var ligesom det indtryk, jeg havde fra undervisningen, at det kun var dumme mennesker eller uintelligente mennesker, som troede på kristendommen og troede på Bibelen. Jeg besluttede mig for, at jeg gerne ville være ateist, men jeg synes ligesom, at jeg skyldte kristendommen en chance. Og derfor så tænkte jeg til mig selv, eller så besluttede jeg mig for, at jeg ville læse Bibelen, før jeg besluttede mig. Så mine forventninger til at læse Bibelen var at finde en bog med mange gode principper. Men også helt klart, altså dens indflydelse var begrænset til en bestemt tid. Så jeg åbnede min bibel, som jeg havde fået i konfirmationsgave, og jeg aldrig havde åbnet før. Og da jeg så begyndte at læse Bibelen, så blev jeg bekræftet i, at der var rigtig mange gode livevis. Men det gik op for mig, at den her tekst var tidsløs. At det gik simpelthen op for mig, at den var ikke skrevet til nogen bestemt tid. De ting, som der står i Bibelen, gælder for alle kulturer, gælder beskriver præcis de ting, som jeg har oplevet, præcis de ting, som jeg går igennem i mit liv. De ting, jeg havde set, gav den svar på. Jesus, når han taler, så vender han ligesom det hele på hovedet. Og det var fuldstændig modsætning af den opfattelse, jeg havde fået. Men samtidig kunne jeg se sandheden i det. Hvor kontroversielt det var, men også hvor sandt det var. De her ting, som i min inderste bevidsthed godt vidste var sandt. Der blev jeg overbevist om, at den her tekst, de her tekster, var ikke skrevet af mennesker. Det kunne simpelthen ikke passe, at der var nogle mennesker for så mange år siden, som kunne skrive noget, som var så tidsløst. Så jeg blev ligesom, ja, jeg blev overbevist om, at det var ikke mennesker, der havde skrevet den, og så måtte det jo være Gud. Jeg kunne se fra de eksempler, der er i Bibelen, at når Gud han kalder folk, så er det for aldrig at se tilbage. Så er det for at leve efter ham. Jeg vidste, at det betød alting. Jeg vidste, at det blev nødt til at gentænke hele min levemåde. Det lige pludselig bliver klart for mig, at det her har jo vanvittigt store konsekvenser for mit liv. Jeg datede piger og havde den holdning, at sex før ægteskabet var okay, og det var selvfølgelig noget, jeg havde helt vildt meget lyst til, men jeg kunne godt se, når jeg skulle være ærlig med mig selv, når jeg åbnede Bibelen, så var det helt klart noget, Bibelen var imod. Og på samme måde var der virkelig mange andre kontroversielle ting i Bibelen, som jeg blev nødt til at give afkald på. Og det var ligesom skræmmende, men også en virkelig sund oplevelse ligesom at blive konfronteret.
være åben for, at alt, hvad jeg havde lært af mine forældre, af mine lærere, af de opfattelser, jeg selv havde, det måtte nu stå testen mod Guds ord. Jeg vidste godt, altså, hvad ville reaktionen være for mine venner, min familie, alle de her mennesker, som pludselig ville se mig som altså, uintelligent. Hvordan kunne jeg falde for de her tricks? Og her står jeg som et veluddannet menneske på vej til universitetet. Jeg kendte jo alle fordommene. Det var jo fuldstændig vanvittigt. Og det vidste jeg godt, så derfor så var det var en kæmpe beslutning at ligesom tage det her skridt med at sige, nu tror jeg på det. Jeg tror, det som virkelig overbeviste mig om, at kristendommen beskriver den sande Gud, det er den mest perfekte Gud, man kan beskrive. At Gud har set på mig som et syndigt menneske, som har været oprørsk mod ham hele mit liv. Han er så god, at han ikke kan tåle fællesskabet med synd, og derfor så bliver han nødt til at give et soneoffer, hvis han skal være sammen med os. Og det er også det er den ubetingede kærlighed, at Gud han offrer sig. Det er den mest dyrebare, man kan have, sin eneste søn, i vores sted. Han har givet mig noget. Den her fuldstændig indre ro i, at Gud han elsker mig, og at jeg er frelst af hans nåde, var fuldstændig overvældende og forandrede mit liv utrolig meget. Der gik heller ikke lang tid før, at jeg begyndte at dele det. Dele evangeliet, det glædelige budskab om Jesus med min familie og mine venner. Nogle af dem tog det fint nok, men jeg mistede også rigtig mange venner indirekte, stille og roligt. Det blev meget hurtigt klart for mig, hvor store omkostninger det har, for at det havde for at tage det her valg. Det kristne liv, den kristne vandring mod Gud, er ikke let og ikke uden udfordringer. Jeg er ikke et perfekt menneske. Tværtimod så er jeg blevet opmærksom på, tror jeg, gennem kristendommen, hvor uperfekt jeg er, og hvor langt fra Jesus standard jeg er. Det er en vej, som jeg vandrer på, og som jeg stadig vandrer på, og som jeg aldrig bliver færdig med at vandre på. Men bare det at have Gud og høre fra ham, og have hans hjælp til at vandre med ham, er fantastisk.